navn er Hans Plauborg, og jeg kommer her fra Aarhus Universitet, og jeg blev bedt om at lede den her paneldebat, hvor vi skal forsøge at komme frem til, om den forskningsbaserede såkaldte adaptiv forvaltning, om det er vejen frem for vildtforvaltningen her i Danmark. Og til at diskutere det emne, der har vi 8 brave folk her. Vi har fra Venstre Bo Håkansson fra Danmarks Naturfredningsforening, Knud Flindsted fra Dansk Ornitologisk Forening, vi har Birgitte Heide Larsen fra Dyrenes Beskyttelse, vi har Camilla Rosenqvist, fugle- og vildkonsulent fra Københavns Lufthavn, vi har Kåre Meinicke Ebert fra Danmarks Sportsfiskerforbund, vi har Claus Lind Christensen, Danmarks Jægerforbund, og så har vi Allan Buch, Bælternes Fiskeriforening, og endelig Henrik Berlesen, som vi har hørt fra Landbrug og Fødevarer. Og det kommer til at foregå på den måde, at jeg som ordstyrer forsøger at lede jer ind på nogle emner og temaer, med henblik på, at vi så til sidst når frem til at diskutere, om den adaptive forvaltning er vejen frem for os her i Danmark. Og I skal endelig markere, hvis I har nogle synspunkter omkring det emne, vi diskuterer, og jeg diskuterer med en af jer. Hvis I gerne vil på banen, så sørg for at markere, så skal I nok komme til. Og endelig så har vi jo også forskerne, vi har hørt i dag, de sidder hernede og kan måske hjælpe os med at svare på nogle spørgsmål, hvis der er noget. Og ja, det er rigtigt. Der var lige en enkelt person mere, vi skulle have nævnt. Og det var? Det er Michael Borg, ja, fra Naturstyrelsen. Yes, præcis. Godt. Jeg kunne godt tænke mig at starte med at spørge jer alle sammen, og I skal, eller en af gangen. Hvad er det mest interessante, eller måske mest provokerende, I har hørt her i dag? Hvad siger du, Bo Håkansson? Jamen, jeg synes ikke, jeg har hørt så meget, der er provokerende. Tværtimod, så synes jeg, at alle har snakket om, at vi skal forsøge at respektere hinandens forskellige holdninger og forsøge at nå kompromiser. Og det synes jeg er nogle rigtig gode signaler. En ting, der har ikke bare i dag, men gennem tiden bekymret også meget, det er, at tit så hører vi, at reduktion af bestandene kan være løsning på snart sagt alle problemer. Det gælder sæler og krondyr og bramgæs. Og en af de ting, som jeg har hæftet mig ved i dag, det er, når jeg har hørt forskerne tale om det, så har de faktisk for de områder peget på, at der ikke er nogen klar sammenhæng mellem bestandsreduktioner og reduktion af problemer. Dermed ikke sagt, at man ikke kan reducere problemerne ved at reducere bestandene, men for eksempel for sæler, så har man jo forsøgt det for 100 år siden at reducere bestanden fra 90 til 20.000, og det hjælper ikke fiskerne. Så det vi gerne vil, det er, at man begynder at snakke om tekniske metoder til at løse problemerne, i stedet for at fortsætte med sådan... Så det handler ikke kun om bestandsreduktioner, det her? Nej, lige præcis. Nej. Knud Flindsted, hvad er det mest provokerende, du har hørt i dag? Jeg er sådan set enig med Bo Håkansson i, at det ikke fordi, der har været så meget, der var voldsomt provokerende, men jeg tror, at noget, man skal være opmærksom på, det er netop, og noget, hvor den her adaptiv forvaltning netop, kan man sige, tjener sit formål, det er, at man ikke generaliserer. Så når folk bare siger sæler og måger, så synes jeg, det er lidt provokerende på den måde, at man så ikke ligesom går ned til kerneproblemet, og så nævner, hvad det er for en sæl, eller hvad det er for en måge, man mener er et problem. Så jeg tror generelt, kan man sige, hvis man skal undgå at eskalere problemer, så skal man prøve at være specifik og så sige, okay, det er altså sølvmåger, og det er her i den her bebyggelse, eller i den her by, eller det er gråsæler, og det er i det her område, så man ligesom prøver at løse problemerne der, hvor de er, og netop ikke, kan man sige, fokusere på bare at reducere bestandene generelt, fordi det synes vi er... Man har en tendens til at tale alt for generelt om problematikkerne. Præcis, ja, og jeg tror, at det, den adaptive forvaltning, det kan man sige, en af... Ja, de gode sider af den sag, det er netop, at man forsøger med viden at blive specifik på, hvor er problemerne, og hvordan kan vi løse dem bedst muligt. Birgitte Heide Larsen, har du hørt noget i dag, der har fået dit pis i kog? Nej, ikke i kog. Jeg har sådan set ikke noget, der har provokeret mig, men jeg kan også sige, det har så været den samme oplevelse, jeg har haft som bruger og Knud ved siden af mig, at opfordringen til dialog og tage en kop kaffe sammen, det har været en god ting. Det er noget, der er meget vigtigt. Noget andet, jeg har bidt mærke i dag, det er efterlysningen af geografiske og økonomiske faktorer i forbindelse med de her såkaldte konflikter. Der er der ingen tvivl om, at der er konflikter, men hvad består det egentlig i? Ikke? Hvad er fakta?
Og det skal vi have meget, meget klarere på bordet, end vi har i øjeblikket. Det gælder praktisk taget alt, hvad vi har snakket om i dag. Og vi kommer ind på at snakke lidt om, hvad der egentlig foregår i Vildtforvaltningsrådet senere. Så det, og der sidder du jo. Så ja, Camilla Rosenqvist fra Københavns Lufthavn, hvad har du hørt i dag, at du særligt har bidt mærke i? Jamen, jeg synes, det jeg mest bider mærke i, det er, at når vi snakker om forvaltningsplaner, så er det jo et par år ude i fremtiden. Og det er jo, altså det handler om flyvesikkerhed, det handler i sidste ende om menneskeliv, så vi kan jo et eller andet sted ikke vente 3 år med, at der sker noget, fordi vi skulle gerne have det højeste niveau af flyvesikkerhed, vi overhovedet kan opnå lige nu. Og synes du, sikkerhedsniveauet generelt er noget, man taler for lidt om? Altså det er jo noget, vi også har snakket meget om, at der er måske andre interesseorganisationer, som f.eks. landmænd, der måske fylder mere i den her debat, hvor vi jo faktisk også står med et kæmpe samfundsmæssigt problem, ikke kun økonomisk, fordi hvis en fugl laver flyskader, så koster det rigtig mange penge, men igen, det er altså også liv. Så det synes jeg, der er rigtig dejligt i dag, at det også er blevet understreget, at de her konfliktarter, det handler også om flyvesikkerhed, og vi jo alle sammen ude flyve en gang imellem, så vi er jo alle interesserede i at have et højt sikkerhedsniveau. Så det, at der også bliver sagt sådan, ja, samarbejder i det der med, at man skal tage en kop kaffe og snakke om det, det synes jeg er meget interessant, fordi vi har også nogle problemer hos os, som vi ikke kan løse alene. Der er så nogen, der hellere vil drikke whisky, hørte vi, men det kan vi jo så også måske komme ind på, hvad der virker bedst for at få folk forenet. Kåre, Manike Ebert, hvad har du hørt i dag, du gerne vil bruge 30 sekunder på? Jamen det er godt, du ikke siger provokeret, fordi det er umuligt at blive provokeret af dygtige mennesker, der ved, hvad de taler om. Og så det har været rigtig lærerigt. Jeg er misundelig på, at der findes en forvaltningsplan for gæs. Det burde også eksistere for andre arter, som er grænseoverskridende. Vi ved jo, at for eksempel i øjeblikket, at 90% af de fugle, der findes i Danmark, når vi taler skarv, som lige i øjeblikket æder i vandløbene, de kommer fra Østersøområdet. Vores egne fugle er sendt sydpå, så en forvaltningsplan, som er grænseoverskridende, er selvfølgelig en forudsætning for at løse et problem. Så er der en ting, der chokerer mig rigtig meget, men det er ikke, hvad det, der er blevet sagt. Det er en poster, som er ude på forhallen derude, hvor man kan se, at snæblen, verdens mest sjældne fisk, den er faktisk tæt på at blive udryddet på grund af en enkelt fugleart predation, sandsynligvis. Allan Buch, er du enig med din fiskeven på din højre side? Undskyld. Ja, det kan du tro. Ja, så tager vi dig. Jeg troede lige, at have byttet om på jer der. Sorry. Okay. Vi tager den her så. Ja. Jamen, jeg er jo helt enig i det der også omkring snæblen. Og hvis du spørger mig om, hvad jeg føler mig provokeret af, så vil jeg sige, at jeg føler mig lidt provokeret af, at man bliver ved med at snakke om undersøgelser. Når vi snakker skarv eksempelvis, så har der været lavet undersøgelser de sidste 25-30 år, men det bliver bare ikke taget af notum. Og det provokerer mig. Altså, det synes jeg faktisk er lidt renseoverskridende, at man skal sidde og høre her, at vi skal lave nye undersøgelser og afværgeforanstaltninger. Fiskeriet startede med at lave afværgeforanstaltninger for over 30 år siden, og vi har forsøgt for egen regning at gøre en hel masse ting. Og det er jo altså ikke noget, man gør, for hvis man har fisken ind i nettet, så skal den jo altså en vej ind, og den vej kan både fuglen og sælen komme ind. Så det synes jeg føler mig lidt provokeret af. Man må løse det, og ellers må man være ærlig og så sige, så skal I ikke være her. Så går vi lige tilbage her, Claus Lind. Er du ja. Træt af, at du ikke kan få lov at skyde nogle bramgæs? Ja, selvfølgelig. Fordi at, det kan jo ikke overraske nogen, at jeg finder, at jagten, det skal være det af de væsentlige redskaber. Vi har en klar holdning om, at jagt er en del af naturforvaltningen. Og så bliver jeg lidt provokeret faktisk, fordi når vi ser på listen af de dyr, vi har diskuteret i dag, så er der en af dem, der er jagtbare. Resten de er ikke. Og så hører man gentagne gange heropfra, at der bliver sagt, jamen, de er jo beskyttet af den ene eller den anden bekendtgørelse, enten nationalt eller EU. Og der er jeg bare nødt til at sige, jamen, tingene udvikler sig. Og det her, det drejer sig faktisk om jura. Så en stor del af den forhindring, vi møder her i den debat, det er juridiske spørgsmål. Og jura er altså skabt af mennesker, så jura kan også ændre sig mennesker. Og det er der, vi kommer ind og arbejder. Men ellers er jeg meget stor tilhænger både kaffe og whisky. Det er jo godt. Og det er du jo også, kan jeg forstå, Henrik. Nu har vi lige hørt dig, men lige i 30 sekunder har du noget ekstra at tilføje, hvis du skal sådan kode ned det, du brugt et kvarter på før. Jeg skal nok prøve at gøre det kort. Jamen det, jeg lige fæstner opmærksomhed ved, det er jo selvfølgelig bramgassen. Altså, jeg
lave mærke til, at potentielt inden Jesper bliver færdig med planen, så kan vi måske have 2 millioner bramgæs eller noget, der ligner, uden at, og så er det ikke 100.000, vi måske skal fjerne hver år for at holde bestanden i ro, så er det 200.000. Det tænker jeg er en kæmpe udfordring. Og det sidste, der var faktisk en ting, jeg blev lidt provokeret ved, det var selvfølgelig Lars Aufgaard, fordi han siger, at det der med markskaden, det ved vi ikke en skid om, siger han så, og det ved jeg godt, det har de ikke undersøgt inde på universiteterne, men det har vi nemlig ude i landbruget, og det er dybt seriøse mennesker, de har gået på KVL og alt muligt. Det kan du have fuld tillid til, det de kommer med. Det er godt. Jeg synes lige, vi så skal prøve at bevæge os lidt op i helikopteren, og så sige og spørge ad. Den her diskussion om naturforvaltning handler jo i høj grad om værdier og moral. Og i virkeligheden måske kan det mange ting koges ned til det, man kunne kalde natursyn. På Danmarks Jægerforbunds hjemmeside, der står der, I har et dynamisk natursyn, eller der står, naturen er dynamisk, så I må have et dynamisk natursyn. Kan du prøve at indvige os i, hvad det betyder? Jo, det kan jeg godt, og det er faktisk sjovt, for det diskuterer vi rigtig meget med vores medlemmer i øjeblikket. Men det er på den positive måde faktisk, for vi vil godt være skarpere på det. Vi vil faktisk være rigtig meget skarpere på det. Jamen det går jo på, at naturen udvikler sig. Ulv, er der rigtig, som et eksempel, er der rigtig mange holdninger til i det her land. Og det har vi også haft, og vi har haft en lang diskussion. Og blandt jæger er der rigtig mange holdninger, men vores klare holdning på den, det er meget enkelt. Jamen den er kommet hertil, og så er det jo blevet en ny vildart i Danmark. Vi forvalter den. Det gør vi også. Vi var med fra starten af til at lave en forvaltningsplan, den er vi rigtig glade for. Og vi er glade for, at den er, at planen også er dynamisk. Men så siger vi også lige til den sidste, jamen så vil vi også have jagt på ulven til sidst, fordi det bliver en del af forvaltningen. Så på den måde, der hænger det sammen med, at naturen er dynamisk, og vi er en del af naturen. Det er jagten, det vil være lige siden stenalderen. Så man kan sige, at I som jæger, altså god jægerskik, det er egentlig at være adaptiv. Altså det ligger nærmest i generne. Selvfølgelig, og sådan er det faktisk også. Vi har undersøgelser på agerhøns og harer, der viser, at jægeren gør det faktisk selv derude. Jeg er selv opforsket med, at når jeg går på jagt efter agerhøns, jamen er flokken under 7, så skyder man ikke til den. Fordi så ved man, at der er en overlevelseschance. Det er jo adaptivt på helt, helt menneskeligt og ejendomsniveau, at man gør. Så det kan du faktisk gøre via uddannelse også. Kåre, som lystfisker, der er du fuldstændig enig med det, du lige har hørt. Ja, jeg ved ikke ret meget om vildt, men jeg ved, hvordan vi forvalter fiskeriet. Og det, der for eksempel foregår i de vestjyske vandløb i øjeblikket, hvor vi har fundet en laksebestand, som man anså for at være uddød for 30 år siden. Der var 50 laks tilbage i Skjern Å-systemet. Den eneste vilde oprindelige laksebestand fra Skagen i nord til Spanien. Ja, Skagen i nord, Spanien i syd. Man finder en laksebestand, man har fisket på den hele tiden, og det er jo ikke bæredygtigt at fiske på 50 laks. Så laver man nogle forskellige programmer, man restaurerer vandløb, og i takt med, at bestandene bliver større og større, jo mere restriktiv bliver forvaltningen. I dag er der kvoter, maks 1 laks per mand, og en kvote på 350 laks i Skjern Å-systemet. Det vil sige, at 1 ud af 10 lystfiskere får taget en laks med hjem. Men det er vigtigt, fordi det giver god mening. Det er med til at fremme laksebestandet, det er med til at fremme nogle arter, som er ekstremt vigtige for et samfund, og som viser, vi bliver nødt til at, vi kan ikke bare fiske i bund, vi kan ikke bare skyde i bund, vi bliver nødt til at forholde os til naturen og gøre det, vi synes er rigtigt. Så det adaptive forvaltningsprincip, det er sådan set også en del af jeres DNA som lystfiskere? Den bliver simpelthen revideret hver eneste år, vores fiskeriforvaltning, så ja. Lad os så prøve at komme over til nogle af jer her på den anden side. Man taler jo nogle gange om den her distinktion mellem naturbenyttere og naturbeskyttere. Og nu tager jeg så, jeg ved ikke om I er enige i, at man kan bruge den der distinktion, den er måske ikke så klar, som den nogle gange bliver gjort til. Men i den her sammenhæng repræsenterer I så naturbeskytterne. Altså, er du enig i det, Knud, som du lige har hørt her fra nogle af naturbenytterne? Jeg er i hvert fald enig i, at jagten som, kan man sige, som fritidsinteresse og som forvaltningsinstrument har sin plads, og den skal der være plads til. Jeg er måske ikke helt enig med Claus Lind i den betragtning, at man tror, at jagten, den almindelige jagt, er løsningen på de her problemer. Fordi der er det netop, som jeg sagde i mit korte indledningsindlæg, der bliver vi nødt til at være mere specifikke. Altså, vi løser ikke problemerne med, at ræve tager folks høns i haven.
ved at reducere rævebestanden i Danmark til det halve. Altså så længe der er ræve i villakvarteret, så tager de folks høns, hvis de render uden for hønsegården. Og lige sådan, hvis der er problemer med skarver og en eller anden truet fiskebestand, hvad enten det er en stalling eller en snæbel, så løser det ikke problemerne for de arter ved at reducere antallet af skarver til det halve. Der vil stadigvæk være problemer, og derfor bliver vi nødt til at gå ned og løse problemerne lige netop i de vandløb, hvor at det ligesom er dokumenteret, at skarven er en trussel mod for eksempel snæblen. Og det tror jeg sådan set går igen i mange af de her tilfælde, lige sådan med bramgæstene. Jeg tror, at de bedste løsninger, dem får man, hvis man går ind og regulerer der, hvor det er et problem. For eksempel i lufthavn, omkring en lufthavn, så skal man regulere i det område. Og mågerne igen, altså nogen har jo forsøgt at piske en stemning op omkring, at det var tåbeligt at frede mågearterne her for nogle år siden, fordi at så fik vi endnu flere problemer i byerne. Jeg tror, det er stik modsat, altså de 30.000 måger, der blev skudt tidligere i den almindelige jagttid, det er meget bedre at skyde 30.000 der, hvor der er problemer med mågerne, for eksempel i nogle byer, hvor man altså specifikt siger, okay, her er folk ved at gå fra hus og hjem på grund af mågeskrig, jamen så må man gå ind og regulere mågerne lige netop der. Men det der med, at der er nogle jæger og nogle løsfiskere, der render rundt derude i Guds natur og skyder dyr og fisker fisken, hvordan har du det egentlig? Altså, hvordan har du det egentlig med det? Det synes jeg er helt fint. Man skal bare ikke tro, altså kan man sige, hvis jægerne har god samvittighed ved at skyde nogle fugle, og så tro, at de løser problemerne inde i folks haver med, at ræven tager høns, så tror jeg måske, det er lidt optimistisk, men jeg synes, det er helt fint, at der er nogen, der går på jagt og har en god oplevelse med det. Hvad siger du, Bo? Skal jægerne kun skyde der, hvor der er, være med til at regulere der, hvor der er nogle problemer, man bare er fuldstændig enige om? Nej, jeg tror, at man skal anerkende, at jagt som udgangspunkt er en rekreativ interesse, og så skal man også anerkende, at jagt faktisk har en forvaltningsmæssig opgave for nogle af arterne i nogle situationer. Men man skal være opmærksom på, at jagt og reduktion af bestandene ikke i alle tilfælde bare løsningen på alting. Og det fører hen til at snakke om, at fagligheden, som vi har hørt i dag, vi er faktisk alle sammen enige om, den vinder mere og mere indpas, synes jeg, i det arbejde, der foregår i det hele taget og i særdeleshed i Vildtforvaltningsrådet. Så jeg er egentlig ikke så bekymret, men måske snarere lidt optimistisk i forhold til, at man kan få lagt de her skyttegrave væk. Snakken om benyttere på den ene side og beskyttere på den anden. Fordi jeg synes, at der er sådan en gensidig respekt for, at jagten faktisk kan løse nogle problemer, men også, at jagten ikke er løsningen. Så det er lidt en falsk modstilling, det der, som jeg... Ja, det synes jeg. Nu repræsenterer jeg også en forening, hvor vi faktisk har mange jæger, og det har vi da også nogle interne diskussioner om en gang imellem, men vi ser ikke noget problem i, at man nyder naturen ved at gå på jagt, og det er jo kun godt, hvis man i nogle tilfælde kan være med til at den vej at reducere nogle problemer. Birgitte, hvordan har du det med det her med at regulere? Er det noget, du sådan bryder dig om, det ord? Spørger du mig, hvordan jeg har det med jagt, er det du mener? Jamen, hvordan du har det med nødvendigheden af at regulere dyrebestanden? Nå, jeg har det sådan, hvis jeg nu skal have det på plads, ikke, så ser jeg heller ikke den der skillelinje mellem benytter og beskytter, som du lægger op til, skal være så kraftig. Vi er sådan set ikke principielt imod jagt i dyrens beskyttelse. Vi kan godt se, at den kan foregå på ordentlig maner. Men, og heller ikke reelt. Hvad mener du med reelt? Når du siger, I er ikke principielt imod. Nej, vi er der mange jæger som medlemmer. De gør det ordentligt. Og det er okay. Når du så siger, at det der med at tage ud af nogle bestande, det er jo ikke det eneste redskab, man har. Det er jo ikke den eneste skrue, man har at dreje på. Det er det måske i enkelte tilfælde. Men igen, som mine kolleger her til højre har sagt, som jeg også selv sagde, der skal være fakta, det skal være præcist. Man skal vide, hvor det er, det går ind og nytter noget. Man skal ikke bare, ligesom hvor kære ministeren siger, gå ud og plaf nogle sæler. Det holder ikke vand. Er der nogen, der har en kommentar til det? Ja, ja, det har jeg. Altså, adaptiv forvaltning er et rigtig fint værktøj. Det tror jeg også, jeg nævnte i min indledning. Det vi bare skal passe på med, det er, at vi kan også gøre det til en videnskab. Fuldstændig ud over alle grænser. En gang imellem, så har vi en tendens til, at så skal vi være 200% sikre på det hele. Jeg er da enig i, at ved at skyde ræve ud over det hele, så fjerner vi ikke den enkelte ræv på et enkelt hønsehus. Men vi er altså inde og bestandsregulere.
at være med til at skabe balance i det her land. Og det er også det, vi gør på Bramgæstene. Der går vi jo ind, fordi at tro, at vi kan løse problemer på Bramgæstene ved nålestiksoperationer, det synes jeg, vi har fået klar på i dag. Det er 100.000 gæs, der hjælper nålestiksoperationer overhovedet ingenting. Ulv, på det niveau, vi er i dag, der vil en nålestiksoperation virke. Så vi er nødt til at være balanceret i det, vi gør. Kort, du markerede også. Det er det samme, at vi bliver nødt til at kigge på det fra sag til sag. Og vores fokus ligger på ferskvand, hvor vi har nogle fiskearter, som vi ved kan blive hårdt presset af skarven. Det er dokumenteret i en rapport, der lavede et review på det. Hvis I ikke kender det, så skal I gå ind på fiskepleje.dk og skrive skarv plus fødesøgning. Så får I en litteraturliste, der er pænt lang. Men Knud har helt ret. Det løser ikke udfordringerne ved, at man går ind, i hvert fald ikke i ferskvand, og siger, at vi skal reducere den danske ynglebestand fra 42.000 ynglepar til 25.000 ynglepar. Det var den reduktion, vi havde fra 2000-tallet til for 2-3 år siden, hvor det gik helt i bund. Man kunne have troet, at de ville have hjulpet noget, men problemet blev jo netop allerstørst i den periode, fordi vi fik de kolde vintre, som sendte skarven ind i vandløbene, samtidig med, at bestandene i Finland og Sverige er øget. Så det handler selvfølgelig om at løse problemerne der, hvor det findes. Det er vi 100% enige i. Alt andet vil være tåbeligt i forhold til skarv. Så siger Knud også, at vi skal løse det der, hvor de dokumenterer det et problem. Og det er jo så der, djævlen ligger, fordi det handler ikke om dokumentation altid. Fordi hvis de har en snæbelbestand i Hvidåen, så kan de gøre det samme i Vardeå. Så for mig så handler det om, at det er sandsynligt gjort, efter de er dokumenteret en gang, at det er muligt. Så det gælder om at... Dokumentationen er ikke vejen frem, men sandsynligheden. Er der en kort bemærkning til det her også? Det skal være kort. Jamen, man skal jo tænke på, at det er jo mange år siden, at mennesket begyndte at bestemme over naturen. Og når man lader nogle arter løbe lømsk, som man har gjort eksempelvis med skarven, man ikke har reguleret på den, så kommer man jo i den situation, som Kåren her omtaler her. Og grunden til, at skarven også trækker op i ferskvand, det er fordi fiskebestanden er blevet presset i saltvand, hvor de mere levet mere naturligt. Det vil sige, at du vil gerne generalisere lidt i forhold til skarven. Jeg vil i hvert fald gerne, at man generaliserer på den måde, at man i hvert fald kan regulere bestanden ned, og også gerne i målret nogle områder. For jeg er også godt klar over, at man kommer ikke til at skyde hele bestanden væk, og det er heller ikke et ønske om, set ud fra et natursyn. Og hvis der er nogen, der har natursyn, så tror jeg egentlig også, det er fisker, for vi har levet af naturen gennem hele tilværelsen. Tak. Det var en kort kommentar til, hvad Claus sagde, og jeg synes bare, det er vigtigt at anerkende, at det er vi faktisk fuldstændig enige i, fordi at adaptiv forvaltning, det er jo sådan en ramme, man kan putte omkring det, vi har forsøgt at gøre, i hvert fald da vi lavede ulveforvaltningsplanen, nemlig at lytte til fagligheden og lytte til sund fornuft, og så respektere hinanden, og så i øvrigt tillade os at blive klogere efterhånden, som vi får flere erfaringer. Og Henrik var også inde på det, da han sammenfattede dagens program, det her med, at man kan altså ikke dokumentere og bevise alting, og det synes jeg da også er vigtigt at anerkende. Det kan man ikke. Man er nødt til en gang imellem også at sige, at vi bliver nødt til at forsøge os lidt frem, hvis vi skal have løst de her problemer. Det gælder jo i særdeleshed med sælerne, hvor vi i hvert fald for vores forening har en forventning om, at på baggrund af erfaringerne for 100 år siden, så kan man ikke skyde sig ud af problemerne, men vi er nødt til at forsøge os frem i forhold til, hvad kan vi så gøre med andre redskaber og afværgeforanstaltninger i øvrigt og sådan noget. Så jo. Og det er jo der, det adaptive princip har sin mange fordele. Henrik, du markerede. Jamen jeg vil sige, hvis jeg tog udgangspunkt i det, Knud, han sagde før med, at det var sådan en nålestik, det er jo lidt ligesom Claus var inde på, det kan godt ske, det virker omkring lufthavnene, men det virker jo ikke ude, hvis du tager markskaderne for eksempel og bramgæssene. Altså, og jeg er fuldstændig enig i, at der er flere håndtag, der skal drejes på. Der er ikke én enkelt ting, man kan dreje på, og så løse hele problemstillingen. Men som vi hørte under indlægget med bramgæssene, så siger de, jamen den der bortskramning for eksempel, den løser ikke problemet. Det kan jeg så garantere for, at de landmænd, der har den mark, de synes problemet er løst. Men hvis de så flytter hen på nogle naturarealer, hvor man heller ikke vil have dem, så har vi sgu da en udfordring, fordi vi vil egentlig helst være fri for dem på de dyrkede marker, og de må heller ikke være på naturarealerne. Og så er det, jeg når til, så bliver bestandsstørrelsen altså også til en del af problemet. Og så ser jeg da gerne, at vi tager andre midler i brug. Altså, vi har jo prøvet en gang med sådan en dyrkningsordning på Mandø, ikke også, hvor de blev kompenseret for at lade gæsterne være i fred. Det så jeg da gerne, man lavede lignende ordninger. Den var der så bare nogle myndigheder, der fik gjort så kompliceret og byråkratisk og lidt tiltrækkende. Den var der ingen, der gad at søge. Men hvis man kombinerer sådan nogle ting ind i det, gerne for min skyld. Er de ikke ret, at det ikke nu bestandsstørrelsen betyder noget? Kan vi have alle de skarver, der overhovedet har lyst til at finde inden for vores grænser?
Altså, jeg tror, at det er den helt rigtige måde, som man er inde på og har været det i en årrække, at forsøge at løse problemerne der, hvor de er. Og kan man sige, hvis man kigger 20-30 år tilbage, så var der også konflikter mellem skarver og fiskere, selvom der ikke var nær så mange skarver, som der var for 10 år siden. Nu er antallet af skarver så ovenkøbet reduceret kraftigt i de sidste 10 år, og vi har stadigvæk de samme diskussioner. Men det er jo sådan nogle nålestiks eller ad hoc løsninger i nogle særlige situationer. Jamen det viser sig, at der hvor man laver de der, kan man sige, specifikke indsatser, der kan man faktisk løse nogle af problemerne. Altså for eksempel blev det dokumenteret for nogle år siden, at skarverne de åd mange smolt, altså laks og lakseyngel, som var på vej ud fra Skjern Å i nogle ganske få uger. Og ved at bortskræmme med skarverne lige netop i de uger, hvor der var et problem, så kunne man faktisk reducere den dødelighed, som skarverne medførte på laksen betragteligt. Og det vil sige, at man ved en effektiv indsats i få uger løste en stor del af problemet. Og det havde været langt mere effektivt, eller det er langt mere effektivt at gøre det på den måde. Men jeg vil gerne, jeg markerede lige før, og det jeg gerne ville sige også, det er, at jeg tror netop, at det her med adaptiv forvaltning, at det skal man nok også prøve at bruge på mere lokal plan, end nødvendigvis med nationale forvaltningsplaner. Altså noget, som vi ofte får henvendelser om fra kommuner for eksempel, det er, at nu har de en eller anden boligforening, der klager over nogle råger eller nogle måger, og nu vil de gerne skyde dem, og hvordan kan de gøre det bedst muligt. Og det vil de gerne bruge 50 eller 100.000 kroner til, men de vil ikke bruge 20 eller 30.000 kroner til at finde ud af, hvor de her måger rent faktisk yngler, eller hvor mange der er, og lave en plan for, hvor kan vi tolerere dem, og hvor kan vi ikke tolerere dem. Vi kommer lidt ind på det der lidt senere. Vi skal lige, fordi vi skal igennem flere forskellige emner. Vi skal lige have først Birgitte og så Camilla på banen, og så går vi videre, så har jeg nogle andre spørgsmål. Birgitte, til det her. Ja, jeg har lyst til at sige noget om, at når vi nu får at vide, at mennesket bestemmer over naturen, og det har vi ret til, fordi det gør vi nu historisk. Jeg har også hørt dig sige, Allan, en gang, det stussede jeg over, du siger, at skarven er et menneskeskabt problem, ligesom sælerne er. Altså, de har godt nok været her længere end os. Og så kan jeg også tænke lidt over, jeg sagde før, at man skal jo have mere end én knap at dreje på. Jagt og regulering er ikke nødvendigvis altid den eneste. Hvis vi kigger på problemerne med fiskeriet, så har der mange andre årsager, end at der er sæler og der er skarver. Nogle af de der områder, der skulle friholdes for skarver nede i det sydfynske øhav, de skulle friholdes, fordi der er eutrofiering eller fare for øget eutrofiering, derfor kan der ikke være så mange fisk. Er det så skarven, man skal skrue på, eller er det noget andet? Bare lige en bemærkning til det. Camilla, må I markere også? Jamen, det var lidt i forbindelse der med, at regulering, det virker på lufthavne, og det er jo ikke sådan, jo, det gør det også, men det er jo ikke det eneste, fordi det er jo kun lokale gæs, vi har problemer med, altså som vi kunne høre i Tonis oplæg, så har vi altså en meget stor sibirisk bestand, som trækker ned forbi Københavns Lufthavn. Og det løser vi altså ikke ved bare at gå ud og regulere i lokalområdet, fordi det er jo som sagt flere tusinde gæster, der kommer trækkende både forår og efterår. Så der er brug for, at vi ikke bare render rundt og regulerer lokalt. Altså der skal nogle forvaltningsplaner, og som også bliver sagt, ja, lidt andre virkemidler til. Kort bemærkning til det, Claus. Jamen det er jo egentlig lige Knud, jeg vil køre på med skarven her. Du siger, Knud, at så laver man sådan en nålestiksoperation. Lige nu, der er der noget i gang ved Skjern Å, har jeg set. Det er blevet et kommunalt projekt. Der er nogle folk, der søger efter jægere til at få skudt nogle skarver. Og der siger jeg bare, tænk os lige om, hvordan vi bruger kræfterne. Fordi hvis vi laver en ordning, hvor der faktisk er jagt, nu glemmer jeg lige EU-lovgivningen, der er jagt langs årene, og så gør vi det stille og roligt, så bruger vi jagt som det redskab, det er. I stedet for at gøre det til et kommunalt projekt, hvor man er ude med ansøgninger og alt muligt skrammel, så bruger vi godt nok tiden forkert, hvis vi skal gøre det med ansøgninger. Og Allan, du har også hørt, at Knud siger, at han vil jo godt være med til at regulere og kigge på problemerne lokalt, hvor de er, og lave nogle nålestiksoperationer. Jeg har set et sted i en avis, du har sagt, at vores største problem, det er ornitologerne, som overhovedet ingenting vil. Det vil han jo godt, Allan. Når vi diskuterer det her, så skal vi have dokumentation og dokumentation og dokumentation. Det har vi prøvet at få nu i de sidste 25 år. Vi har flere flyttekasser med rapporter, der er lavet af forskere, som jeg også har respekt for deres, både deres lange uddannelse, men de har virkelig lavet nogle ting, som man kan bruge til noget. Så synes jeg, det er umuligt at komme videre med det her,
hvis man ikke vil noget. Og det vil man ikke fra DOF's side i den her sag. Man stiller sig på bagbenene hver eneste gang, vi snakker regulering. Vi prøver at komme med netop, at vi vil gerne have jægerne også er med. Fordi jeg tror på, at det er jægerne, der er med til at kan løse den her regulering. Og så til Birgitte, der vil jeg sige, et menneskeskabt problem. Ja, det er menneskeskabt på den måde, at når man lader naturen løbe lømsk med nogle arter, ligesom man har gjort med bramgæs, og man ikke trækker i håndtaget på et tidligere tidspunkt, så er det, vi opnår konflikter. Det var det, vi forsøgte sidst i 80'erne og først i 90'erne, da bestanden af skarv steg. Havde vi dengang kunne have kommet i dialog, så havde vi også haft løst problemet nu, så vi havde haft det nogle steder, hvor vi kunne fiske, og andre steder, hvor vi kunne regulere på skarven. Det er der ingen tvivl om. Nu, du får lov at svare 30 sekunder, så springer vi videre til noget andet. Ja, nu afhænger det lidt af øjnene, der ser, om DOF vil være med til noget, men jeg kan da bare sige, at det, at fiskerne må skyde skarverne ved fiskeredskaberne stort set året rundt, og at 20% af bestanden for i perioder har fået smurt æg ind i olie, så ungerne ikke er kommet ud af æggene. Og det er faktisk sket med støtte fra DOF, så det er jo ikke, fordi vi ikke har ville være med til noget. Vi har bare kun ville være med der, hvor vi synes, at det var, kan man sige, at det kunne være med til at løse problemet, og det ville man altså ikke gøre med jagt generelt. Og da der for et par år siden blev lavet et forsøg ved Ringkøbing Fjord, hvor man forsøgte at give jægerne lov til at skyde skarverne generelt ved Ringkøbing Fjord, der var det faktisk næsten umuligt at opdrive jæger, som gad at sidde og vente på, at der kom en skarv forbi. Men hvis man kan gøre det i nogle få uger, og kan man sige, skræmme skarverne væk i den periode, hvor det er problematiske, så kan det lykkes, og så viser det sig rent faktisk også, at det virker. Godt. Lad os prøve at kigge på nogle andre af de konfliktarter, vi også har været inde på i dag. For eksempel ulven, som jo på mange måder har den største sådan, offentlige opmærksomhed på grund af nogle af de ting, vi også har hørt om. Der er en lang eventyrhistorie med ulven. Birgitte, hvor mange ulve er der plads til i Danmark? Det aner jeg ikke. Du er ingen anden sammen. Nej, jeg ved ikke, hvor mange der er. Du vil ikke diskutere bestandsstørrelsen her. Jeg ved det ikke. Jeg kan ikke give dig svar. Men skal der være lige så mange, som der har lyst til at vandre ind du gennem? Du kan spørge Peter, hvor mange der er plads til, om han har et bud. Peter Sund. Nej, men nu spørger jeg dig. Du har ikke noget bud på det. Nej, jeg har ikke noget bud. Men der kan være, det må vi, skal vi regulere dem på et tidspunkt? Vi har jo lagt op til i forvaltningsplanen for ulve, at hvis der opstår problemer, der kommer nogle problemer med ulve, så skal de kunne reguleres. Lad os nu se, hvordan det går. Det kan være, at vi ikke opdager, hvor mange der er. Det kan være, at det aldrig bliver et stort problem. Jeg har læst og citeret for, at ulven, det er i bund og grund jo fåreavlernes problem, som de må ligge og rode med, og så må de bygge nogle højere strømførende hegn. Har jeg sagt det? I mine papirer i hvert fald. Hvornår og hvor? Du kan ikke genkende den bemærkning. Er det deres problem? Som de men lad os tage det generelt. Det er jo også provokerende selvfølgelig med vilje. Men er det for avlernes eget problem, de må sørge for at holde ulven ude af deres forbesætninger? Lad mig vende om og sige, det er jo sådan, at hvis du har husdyr, så har du juridisk ansvar for dem. Du har ansvar for at beskytte dem. Du skal hegne dine høns, og du skal ikke skyde ræven i stedet for, når den kommer, ligesom Søren Ryge gør. Du skal hegne dine får, hvis der er ulve. Og nu er der altså kommet ulve, så skal du hegne din får. Du kan ovenikøbet få tilskud til det i et område, hvor det er realistisk at forvente ulveangreb. Det er det, jeg har ment, hvis jeg har aldrig sagt, at de ikke render. Ja. Henrik, du repræsenterer vel fåreavlerne i den her sammenhæng, kan man sige. Hvad siger du? Har vi alt for dårlige kompensationsregler i Danmark, eller er det bund og grund dine egne medlemmers eget problem? Til det tidligere, Birgitte, hun skal nok have sagt det, hun kan bare ikke huske det på nuværende tidspunkt. Men altså, vi har jo den holdning, at det er jo ikke den enkelte herhjemme, der bærer omkostningen for en given vildart. Det gælder sådan set alle de her arter, ikke? Hvis vi nu på et tidspunkt bliver det nok et problem, ikke? Men hvis vi alle sammen i fællesskab bar den økonomiske omkostning ved et eller andet vildart, vi nu har, så er det sådan set ikke noget problem. Her har vi noget, det problem med ulven, at det vil være enkelte personer, som bliver ramt af den her omkostning. Og derfor så har vi jo lavet en, synes jeg, udmærket forvaltningsplan også, som siger, jamen den enkelte bærer ikke den omkostning. De får erstatning, hvis det er husdyr, der bliver taget, og det er overvejende sandsynligt, at det er ulv, og de skal heller ikke bære omkostningen til den der ekstra indhegning, der nu skal til for
holde ulven ude, som man også kan opnå under givende omstændigheder. Og det er rigtigt, vi skal selv sørge for at holde vores dyr hegnet ind, men udgangspunktet det er med de omkostninger, der er til hegning, at du skal holde dine husdyr inde. Det er ikke udgangspunktet er ikke, at det skal være en indhegning, der kan holde ulve ude, fordi så vil jeg bare sige, så er der altså nogle væsentlige ekstra omkostninger, blandt andet i naturområder og lignende, som ikke vil blive afgræsset, hvis det er indtægterne på får, der skal betale for den omkostning, og de er ikke ret store. Er alle ved bordet her enige om, at vi har fået en god forvaltningsplan for ulv? Bo? Ja, jeg må sige, at jeg har meget stor respekt for de øvrige medlemmer af ulvearbejdsgruppen, fordi at det var næsten forbilledet. Jeg synes ikke, at jeg kender til, at man i landet omkring os har været i stand til at lave en forvaltningsplan for nok verdens mest kontroversielle art. Men grunden til, det lykkedes, det var jo faktisk, at vi startede med at få et fælles fagligt udgangspunkt. Vi tog til Sverige, vi tog til Tyskland og blev kloge på, hvordan virkeligheden er omkring ulv. Og med udgangspunkt i, at den faktisk havde lov til at være her i henhold til EU-retten, så blev vi enige om, nå, der er nogle reelle problemer, det kan der være i hvert fald, og hvordan løser vi så dem? Og som Henrik siger, så landede det på, at det skal ikke være den enkelte, der bærer omkostningerne. Det, der så er specielt for ulven, det er jo, at man kan ikke få gode af den igennem jagt, ligesom man kan for eksempel med krondyr, hvor der jo også er skader. Så på den måde, så synes vi i høj grad, det landede fantastisk. Så der var en del fornuft og mindre følelser, og så kom der en god plan ud af det? Nej, men der var mange følelser også i det, selvfølgelig også i de organisationer, vi hver især respekterer, men jeg synes virkelig, at der var fornuft, og folk var konstruktive, så jeg synes, at det gik langt bedre, end man havde tur og håb på, da vi gik i gang. Lad os tage en af de andre arter, vi har snakket om i dag, nemlig gæs. Og der er der jo nogle sikkerhedsmæssige problemer knyttet til gæs. Camilla, du er jo fugle- og vildkonsulent i Københavns Lufthavn. Kan du ikke prøve at beskrive, vi har hørt lidt om det i dag, men prøv at beskrive for os, hvad det er for nogle konkrete problemer, I har ude i Lufthavnen? Jamen, jeg synes jo faktisk, det er blevet beskrevet ret godt i dag, at fordi at flere gåsebestande, de er eksponentielt stigende, også internationalt, så er det jo kun et lokalt problem. Altså det er det også, men der prøver vi også at tage hånd om det med regulering, og vi har også fået nogle bekendtgørelser på, i kommunerne omkring lufthavnen, hvor man så gerne må regulere både bramgås, grågås og kanadagås. Ja, hvad gør I ved det? I har 13 jæger, der arbejder regulerer sig inden for hegnet, og det er jo også det, der sådan generelt er vores problem, at vi skal holde øje med 13 km zonen, det står i loven. Vi skal monitorere, vi skal prøve, om vi kan påvirke, hvis der kommer et eller andet, der tiltrækker fugle. Og hvis vi ikke kan det, så skal vi jo så give det videre til de rette myndigheder. Men vi har altså ikke nogen hjemmel uden for vores eget hegn. Og det er jo lidt det, der så er vores problem. Vi kan gøre alt muligt inden for hegnet, men hvis problemet er ude omkring, så er det altså begrænset, hvad vi kan gøre. Og det er der, problemet reelt er, eller hvad? Det er det jo, fordi vi har lokale bestande. Vi har jo også Saltholm, hvor vi også har gæs over, og der har vi jo så også i samarbejde, eller fået DCE til at lave nogle undersøgelser for, fordi altså, alt, hvad vi gør, bunder jo i et rigtig godt datagrundlag. Så vi har prøvet at indsamle data også, om de her forskellige gæs, der kan udgøre en risiko for os. Men prøv at høre, at altså, går vi simpelthen på en eller anden måde og venter på et katastrofalt bird strike i Københavns Lufthavn, som så vi har hørt i dag, så det vil ændre hele vores diskussion om gæs? Ej, vi går ikke og venter på det. Men er der en reel risiko? Altså vi ved jo, nede i Holland tager de jo nogle ret drastiske midler i brug for at afskaffe gæsterne omkring lufthavnen. Altså så længe der er fugle omkring en lufthavn, så har man jo en risiko. Og ja, grundet gæstens størrelse, det er også, at de udviser flokadfærd, så udgør de jo en risiko. Men vi gør jo alt, hvad vi overhovedet kan for at reducere den risiko. Altså, det er jo. Men man vil aldrig have lagt Københavns Lufthavn der i dag? Det vil man nok ikke, nej, men altså. Der er en risiko. Det er der. Ja. Du markerede nu. Nå, men det var lige en bemærkning til det der med, om der er hjemmel. Altså faktisk er det jo sådan, at fredningen på Saltholm, den åbner, kan man sige, nærmest en ladeport i forhold til mulighederne for at regulere, hvis der er et behov for det. Der er endnu ikke nogen regulering, ønske om regulering, som er blevet afvist på Saltholm, mig bekendt. Altså man. Dels har man reguleret måger derovre i en lang årrække af hensyn til lufthavnen. Det har man så holdt op med, fordi man fandt ud af, at det ikke havde den store indflydelse på antallet af måger i lufthavnen. Dels har man reguleret skarverne derovre, ikke af hensyn til fiskerne, men af hensyn til lufthavnen i mange år.
Og hvis der var et velbegrundet ønske om at regulere bramgæs på Saltholm, så tror jeg simpelthen også, at man fik lov til det. Men da man lavede undersøgelsen af, om gæstene på Saltholm opsøgte lufthavnen, så viste det sig, at det gjorde de ikke i særlig stor udstrækning. Det er hovedsageligt trækgæster, som kommer på langfart og rester, og derfor er et problem. Og det gælder jo ikke bare for bramgæs. Du må ikke vandre endnu. Nej, men det er vi nødt til lige at holde talerækken her. Vi kommer tilbage til det, så kan du få lov at komme her. Fordi at København og Københavns Lufthavn ligger i en flaskehals for fugletrækket, så er der jo en lang række fuglearter, som trækker over lufthavnen hvert forår og hvert efterår. Det gælder både småfugle og traner og gæs og rovfugle osv. Og der tror jeg simpelthen, at man siger, der er netop det her med adaptiv forvaltning, det er for mig at se en glimrende løsning på det, altså at man laver en plan for, hvad er det for nogle fugle, der er størst risiko for, at de kolliderer med fuglene, og hvad er det for nogle fugle, hvor at hvis der så sker en kollision, hvad er det så for nogen, der udgør den største risiko? Altså for småfugle, kan man sige, dem er der mange af, men hvis de kolliderer med fuglene, så er det ikke så stort et problem, som hvis det er en meget stor fugle. Og det kunne alle sammen indgå i sådan en forvaltningsplan, hvor man så siger, okay, hvor er det, vi får mest sikkerhed for pengene? Hvad siger du til det? Altså, hvis I kunne få sådan en lovhjelm, altså, er det så ikke bare at komme i gang? Jamen, jeg kunne næsten ikke sige det meget bedre selv, altså, fordi det er jo lige præcis det. Vi har så mange trækkende fugle, der kommer forbi, så vi kunne godt gå over og skyde en masse fugle på Saltholm, men altså, det er lidt som at hælde vand i en vask, hvor man tager proppen ud. Vi åbner bare op for et område, hvor de så kan slå sig ned. Så det vil ikke løse et problem, i hvert fald ikke langsigtet, så det er, altså, ja. Er der nogen langsigtet løsning på Københavns Lufthavn, ud over flytten? Jamen det er jo det, vi så arbejder på med adaptiv forvaltning, ikke? Og bliver ved med at prøve at få lavet noget forskning på, hvilke arter og hvilke bestande, også lokalt, der ligesom udgør et problem for os, fordi vi kan ikke gå ud og gøre noget, hvis vi ikke har et datagrundlag. Claus, markeret. Datagrundlag, ja, det er det, der kan sætte det hele i gang. Bramgæstene, der har vi datagrundlaget. Det er 100.000, så bremser vi bestandstilvæksten. Det kunne jeg i hvert fald forestille mig, at lufthavnen kunne tænke sig. Men 100.000, det skal ikke foregå på lufthavnen og på Saltholm det hele. Det bliver rent blodbad. Jeg tror lige, vi skal have nogle andre landsdele i brug også. Fordi det drejer sig om bestandsforvaltning, når vi snakker bramgæs. Det er ikke nålestik, det er bestandsforvaltning, og det er på hele flywayen. Så tager vi lige svenskerne og tyskerne i brug også. Camilla, kort bemærkning til det. Ja, og altså når jeg siger datagrundlag, så er det, vi skal finde ud af. Jeg ved godt det med, at bestandene er store i Sibirien, men det er jo også, hvilke fugle krydser vores flyvekorridor. Det er det, jeg mener, når jeg siger datagrundlag for os i hvert fald også. Som vi kan høre, så er der altså en del interessekonflikter, og det har vi også fået snakket om i løbet af dagen. Mange af de her ting diskuteres jo i Vildtforvaltningsrådet, og tre af jer sidder allerede i det råd, som er rådgiver over for Naturstyrelsen og ministeren. Og et af de kritikpunkter, der jo ofte fremføres omkring Vildtforvaltningsrådet, det er, at det kan være meget følelsestunge diskussioner, og at løsningsforslagene er til at have karakter af ad hoc løsninger, og at der er et fagligt underskud. Det hører jeg også nogen af jer sige, og nogen, der har sagt, at der er simpelthen for meget følelse og for lidt fornuft. Henrik Bertelsen, du sidder der. Kan du godt stille kæphesten uden for lokalet, og så lade være med at tage den igen, lige snart du kommer ud af lokalet? Ja, altså jeg synes jo, selvfølgelig er der følelser i det, og fornuft derinde. Der er så nogen, der måske er mere til følelser end fornuft, men sådan er vi jo så forskellige jo. Nej, jeg synes egentlig, jamen selvfølgelig, og det er jo det, jeg siger, jeg synes faktisk, det fungerer rigtig fornuftigt. Altså det kan godt udefra se ud som om, at det kan ikke lade sig gøre, og det giver ikke mening, og de har vidt forskellige følelser. Og selvfølgelig, når vi kommer ud, ikke også, så bliver vi da også nødt til at profilere vores egen organisation og vores egen holdninger i forhold til vores bagland. Og det må vi bare respektere, ikke? Men når vi ser derinde, så ser vi jo netop og prøver at blive enige om, vi bliver nødt til at nå til en enighed omkring det, at hvis Vildtforvaltningsrådet skal give mening, og den skal have indflydelse, så skal vi i vid udstrækning nå til en enighed omkring de ting, vi diskuterer. Og det synes jeg faktisk, vi opnår. Men er I god nok til ude i foreningerne at sørge for at få det her forskningsmæssige input, som jeg hører, I gerne vil have? Nu sidder du her i dag og kan gå hjem og fortælle noget om, hvad de går og laver her på Aarhus Universitet. Men er I generelt god nok til at få den viden, som gør, at I kan diskutere på et hvad skal man sige, fagligt godt grundlag?
Ja, vi beder i hvert fald om det, hvis vi synes, vi mangler viden, altså på forskellige institutioner. De er gode til også at gå ud i verden, altså at samle viden sammen. Men som vi har været inde på, altså samtidig bliver vi også nødt til at sætte nogle ting i værk, som vi ikke har fuldstændig overblik over. Og som jeg selv nævnte, der er også hele tiden den menneskelige faktor, ikke? Også hvordan reagerer menneskene derude på de tiltag, vi laver? Altså hele hjortevildsforvaltningen, vi er i gang med lige nu, ikke? Også som, nu kan du sige, det med ulven, det var det mest kontroversielle. Lige nu er det sgu hjortevildsjagten, der er kontroversielt, kan jeg garantere dig for. Og der er bare så mange holdninger, og vi aner egentlig ikke rigtigt, hvordan folk de vil reagere på de der, for eksempel jagttidsændringer, vi foreslår til en ny plan. Vel, men det må vi jo så se, ikke? Og så bliver vi jo så klogere, og så må vi jo rette til, fordi vi ikke kan, man kan ikke altid vide alting på forhånd, selvom så ikke engang her på Aarhus Universitet, tror jeg ikke. Birgitte, savner du et... Noget større faglighed, mere videnskabelig input til diskussionerne i Vildtforvaltningsrådet? Jeg har kun siddet der i, ved jeg ikke, et år eller lidt mere. Indtil videre synes jeg, at vi har kunne få fremskaffet de oplysninger, vi har behov for. Så du savner det ikke? Du savner heller ikke ude i dyrenes beskyttelse, altså at I diskuterer på et mere fagligt grundlag nogle gange? Nå, jeg ved godt, hvad du sigter til. Det er vores medlemskare, ikke? Men altså, når du siger faglig grundlag, så har vi jo vores sekretariat, som kan komme med noget fagligt input. Og så er der nogen af os, som er, hvad hedder sådan noget, faglige medlemmer af bestyrelsen. Det er sådan nogen som mig. Og så har vi hele vores bagland, som vi lever af. Det foregår nogle gange med følelser, det foregår nogle gange med fakta. Det er også noget med at sidde og blive enige. Ja, men altså, det er jo ikke, forstanden er ikke alene dybt. Men jeg vil sige, følelser skal der også til. I Vildtforvaltningsrådet, der foregår det, altså de der følelser, dem har vi jo nok, men det er ikke dem, vi bruger som argumenter. Hvad siger I hos jægerne? Hvordan har I faglighed nok? Sidder I og diskuterer? Har I et formøde, inden du render ind i Vildtforvaltningsrådet, og så kommer der ellers bare fakta på bordet, eller er dine medlemmer også fyldt af følelser, som skal ud? Jeg kan garantere for, at de er fyldt af følelser, ligesom alle andre mennesker. Måske endda flere. Det får man nok at være ude i naturen. Jeg er meget enig med Henrik i det, han siger med, hvordan tingene kommer ind. Men jeg må så sige, at jeg oplever ikke helt den samme ting som Henrik. Jeg oplever en gang imellem, at måden, man anvender fakta, det er ikke altid. Der kan følelserne godt tage lidt over, og vi kan godt blive lidt lange i spyttet. Der har jeg i hvert fald et klart ønske om, at vi kan komme lidt mere i vej og bruge de fakta, vi får. Altså, som jeg plejer at sige, når man siger A, så siger man også B i det her spil. Og det gælder for alle parter. Altså, jeg synes, altså, man kan blive lidt træt af at sige bramgås, men er det et eklatant eksempel på, vi har drøftet den, jeg ved ikke hvor længe. Og det er først nu, vi er ved at bide til bolle på den, sådan for alvor. Og det kan godt være, at det er 100.000 nu, og så første gang, vi drøftede, der kan være, at det var 60.000, der skulle til for at gøre noget ved det. Men det er... Vi har haft mulighederne, og vi har fakta på den sag. Og der er også været andre sager, hvor jeg synes, vi kan godt komme til den. Men altså, ulv er et godt eksempel på, der havde vi fakta, og der arbejder vi os godt igennem. Og vi har også, DN og IF-bunden har faktisk lavet et stykke arbejde sammen her, forberedt på at få skabt en ramme omkring, det er så omkring jagttiderne. En diskussionsramme, så platformen til at diskutere på bliver en lille smule mere synlig. Det er spændt på at se, hvordan det kommer til at ske. Det tror jeg kan hjælpe os lidt. Lad os prøve nu de sidste godt og vel 20 minutter at snakke adaptiv forvaltning og nogle af de principper i den forvaltning. Altså, jeg vil godt tænke mig igen at tage en runde ned langs bordet og høre jer ad hver især, om I mener, at det, som Jesper har fremlagt som principperne i adaptiv forvaltning, om det er en mulighed for at skabe et fælles, mere objektivt og måske mindre særinteressepræget og følelsesmæssigt rum for diskussion af vildforvaltning, end det, vi har i dag. Jeg ved godt, at vi er i gang med det, men det er simpelthen for at få en tilkendegivelse på, hvordan I ser mulighederne for adaptive forvaltninger, og de principper, der følger med i forhold til de her diskussioner. Hvis vi starter med dig, Bo, hvad siger du så til det? Jamen, jeg synes helt klart, at det er et stort skridt i den rigtige retning. Det er meget fint at få sat nogle rammer og nogle fælles begreber og definitioner og nogle, man kan måske kalde nogle spilleregler for, hvordan man skal nå målene. Men jeg synes også, at der er grund til at være en lille smule varsom med ikke, at midlet bliver til målet, så at sige.
Altså, adaptiv forvaltning er et middel til, at vi kommer i mål med forvaltningen af de enkelte arter. Det er ikke et mål i sig selv, at vi arbejder med adaptiv forvaltning. Og nogle af os synes, at vi faktisk har været ret langt inde i de her ting, da vi lavede ulveforvaltningsplanen. Men det er absolut et fint skridt at sætte det i de rammer. Så fra Danmarks Naturfredningsforenings side, så kan I godt Nick godkendende til det arbejde, Jesper og hans folk laver. Knud Flindsted, er du lige så positiv? Jamen altså, DOF mener, at adaptiv forvaltning, det er netop, kan man sige, er det ideelle løsning til de her konflikt- og problemarter. Altså i modsætning til dem, der måske tror, at det her det er løsningen på alt, hvad der hedder jagt- og vildforvaltning, så tror vi, at man skal netop fokusere det på de virkelige konflikt- og problemarter, og der tror vi, at det er en rigtig god løsning. Og når vi mener, at man skal fokusere det på dem, så er det fordi, at man måske glemmer, at det her det er en meget dyr løsning. Altså det kræver, at man både laver en plan, at man inddrager de involverede parter, at man overvåger, og man følger op, og man justerer, og når man har reguleret lidt for meget, så skærer man det ned, og når man regulerer lidt for lidt, så skruer man op, kan man sige. Så det her, det er konsulentfirmaerne og forskningsinstitutionernes ønskedrøm, at det her, det bliver til virkelighed, fordi så ruller millionerne. Og det synes jeg, man skal være opmærksom på, men jeg synes, pengene er givet godt ud, når man prioriterer det til de steder, hvor der virkelig er en konflikt. Jesper, har du mikrofonen? Bliver det så dyrt? Det bliver vi simpelthen nødt til at høre. Hvad får du der? Ja, det har jeg hørt før. Du skal slå dig ned som konsulent. Det har jeg hørt før. Og vi starter med en gåseart nu. De kortnede gæs. Nu kommer der bramgæs, nu kommer der skovsædgæs osv. Og vi har også indset, at det går jo ikke at bare blive ved med at lave plan efter plan efter plan, fordi vi har ikke ressourcerne til det, I har ikke ressourcerne til det. Politisk er der ikke ressourcer til at håndtere så mange forskellige planer. Og det er jo netop begrundelsen for, at vi har sagt, at vi prøver nu at lave en fælles platform, hvor vi slår alle de her gæst sammen under en hat, sådan at I kun skal gå til et årligt møde, hvor vi så snakker alle de 4-5 arter igennem, der er på tale her, og vi rationaliserer hele dataproces siden og beslutningsproces siden også. Så det er da noget, vi har klart i tankerne for at effektivisere det her. Så jeg er godt klar over, at det her det bringer selvfølgelig mere data i spil. Det bliver mere ressourcekrævende på den måde. Vi får selvfølgelig også en masse læring ud af det forskningsmæssigt, men det kommer os alle sammen til gode. Det er jeg overbevist om. Men Knud, det vil sige, at du tilhører ikke den del af din medlemskare, som siger, at det her adaptiv forvaltning, det er udelukkende en undskyldning for at komme til at skyde noget mere. Altså, det har jeg ikke lige hørt nogen af vores medlemmer, der siger. Men det kunne godt være det, der var tilfældet, hvis man skulle lave adaptiv forvaltning på samtlige jagtbare arter. Altså, kan man sige, hvis man skal sætte mål for bestandene for alle jagtbare arter og følge og overvåge og så videre på samme niveau, som man nu gør med kortnæbbede gæs og fremover også med andre gæs og så videre. Altså, skarvforvaltningen er jo også ganske dyr i Danmark for eksempel. Altså, der bliver jo lavet noget, der minder om det, hvor man overvåger og hvor man sender statsansatte folk ud og smører æggene ind i olie, og man tæller op både bestandene og skader og dit og dat. Altså, så bliver det dyrt. Så vi synes, det er en rigtig god løsning, men man skal bruge det med omtanke. Godt. Birgitte? Jeg kan kun tilslutte mig det, Knud har sagt. Så du er også for adaptiv forvaltning med omtanke? Der er nogen, der er for adaptiv forvaltning uden omtanke. Ellers så giver det ikke mening at sige med omtanke. Det er jo vist det, man hedder en pleonasme eller sådan noget. Okay, Camilla? Jamen jeg tror også bestemt, det er vejen frem for os. Fordi, som jeg også sagde tidligere, vi kan ikke sidde og vente på, at alle brikkerne bliver lagt i puslespillet, så det er godt, at man kommer i gang og så justerer, som der kommer mere data til og mere viden. Det tror jeg, vi kunne have stor glæde af hos os. Man skal bygge vejen, mens man kører på den. Kåre? Jeg tror mange af os, vi taler om processen, fordi den er jo den eneste rigtige måde at gøre det på, at blive klogere og hele tiden. Men det jo står og falder med, det er jo, hvor god forvaltningsplanen den bliver.
Hvis ikke den laver muligheder for at hele tiden i den 5-årige periode, som den typisk virker, at gøre noget nyt, så er det jo ikke ret meget værd det her. Så det stiller store krav til dem, der skriver rapporterne også. Et meget godt eksempel på, hvordan den gamle skarpforvaltningsplan ikke fungerede efter hensigten i forhold til at gøre noget ved prædation i vandløbene, det var, at man må godt skyde eller skræmme skarver, der sidder ved selve vandløbet, fordi det er sandsynligt, at de vil fouragere lige ned i vandløbet. Hvis man finder en koloni en kilometer væk fra åen, så kan man ikke gøre noget, medmindre man får en speciel dispensation. Det kunne være meget besværligt. Som udgangspunkt får man ikke tilladelse til det. Det er jo de samme fugle, som trækker ned i åen og vil æde de samme fisk. Så man har jo behov for hele tiden at kunne blive klogere på den viden, som bliver produceret igennem et forløb. Så det står og falder meget med. Processen er ekstremt vigtig, og vi skal blive klogere, vi skal have en målsætning, men hvis rapporten efterfølgende ikke lever op til de krav, så er det ikke ret meget værd. Men selvfølgelig skal vi gøre det. Og det går lidt for langsomt, eller hvad? Det ved vi ikke, fordi vi jo ikke har haft en adaptiv forvaltningsplan i forhold til skarv endnu. Nej. Ja. Ja. Men der er selvfølgelig nogle ord på. Viden, det er grundlaget for at kan arbejde med adaptiv forvaltning, og der skal vi selvfølgelig blive dygtigere hele tiden til at få fremskaffet den nødvendige viden, men også at acceptere, at en gang imellem, så er der usikkerheder. Når man foretager sig en måling, så er der en usikkerhed på den, og det skal vi lære at finde ud af, hvordan vi håndterer. Vi har lige haft en situation med kortene begås. Ja, det må vi så finde ud af, hvordan vi gør fremadrettet. Det accepterer jeg. Det der med, at det ikke er alle arter, der skal køre planer på, det er jeg helt enig i. Men det er ikke kun konfliktarterne, det er også problemarterne. Og når jeg så siger problemarter, så er det de arter, der har problemer. Regnsbog. Den vil vi jæger rigtig gerne have jagttid på. Det arbejder vi for, og der er faktisk vedtaget en europæisk forvaltningsplan på den nu, via EIVA. Og det synes jeg er rigtig spændende, fordi den største lykke for regnespurven, det var jo, at der kom jagt på den, fordi så var bestanden jo kommet op på et niveau, hvor vi alle sammen havde rigtig stor glæde af den. Så her, der kan en adaptiv forvaltning hen imod jagt faktisk give regnespurven en rigtig, rigtig god genkomst i den danske og europæiske natur. Ja. Allan? Ja, jeg er jo altid bekymret, når man skal blive ved med at finde mere dokumentation, når jeg mener, der ligger egentlig så meget dokumentation, man kunne samle sammen på og få gjort noget. Jeg synes, man skal til at skynde sig lidt, inden det her det løber lømsk. Jeg hører jo her med bramkås, og jeg hører med skarv og med sæl, hvor tingene de sådan set er løbet lømsk inden, hvor vi nu har svært ved at gøre noget ved det, fordi vi ikke har reageret i tid. Og det kan bekymre mig meget, hvis det er, at vi skal til at trække det ud, og vi skal til at lave flere og flere undersøgelser på noget, der er lavet mange undersøgelser på, i stedet for at sætte nogen til at samle sammen på den viden, der er. Men er det forskernes problem, eller er det politikerne, der ikke træffer nogle beslutninger? Jeg synes, det er et generelt problem. Det, der for mig at se, er det største problem, det er at få accepteret de forskeres rapporter, som jo er udgivet og publiceret, at man får samlet sammen, så har man jo også den viden. Der er den store forskel, nu snakker jeg jo selvfølgelig om fiskearter. Men der er den meget store forskel, hvis man nu kigger på bramgæs, så kan man nemt registrere, hvad er det, de ødelægger ude i marken. Ej, ikke nemt, det er måske lidt købt. Men man kan i hvert fald registrere, hvad der sker. Det kan man altså ikke på samme måde, når man ser ned under vandet. Og der er man altså nødt til at tage nogle andre hensyn, og også tage et forsigtighedsprincip i brug over for fiskene. Fordi det hjælper jo ikke noget, at vi får ødelagt fiskebestandene, hvis man så bliver ved med at have prædation af skarven, så vi ikke kan få fiskebestandene op igen. Det synes jeg er bekymrende, især for det kystnære fiskeri. Det her, det snakker vi om fiskeri i de indre danske farvande, som virkelig er ramt af det her. Det her, det er jo ikke nordsøfiskeri og store kuttere. Det her, det er små fiskere, både der fisker med garn og med bundgarn, som er meget, meget hårdt ramt af det her. Og vi er snart ikke flere, så det er et spørgsmål om ikke, at man skal vende hypotesen om, og så sige, jamen det kan jo godt være, at vi skal have lavet en forvaltningsplan for fiskerne for at redde dem. Det kunne man jo godt overveje. Henrik? Jeg har sgu altid lidt funderet over det der adaptive, hvad pokker det er for noget, og det har jeg fået forklaret nogle gange, og det jeg glemmer det igen. Men det er jo noget med at være tilpasningsdygtig og dynamisk, og det så har jeg nemmere ved at forstå det i mit hoved. Og jeg er sådan set enig med Knud, ikke? Det kræver jo en voldsom grad af kontinuerlig faglig viden, som vi skal kunne fæstne tillid til, for at vi kan få det her til at fungere. Og så kan man jo så altid spørge, men der er jo også grader af at være adaptiv, eller grader af adaptivitet, måske kunne det hedde. Og, og,
Og det kan vi jo så fundere over, hvor langt vi hele tiden skal gå. Altså, når jeg kigger tilbage, når vi for eksempel har forhandlet jagttider igen morgen, det har vi jo gjort hver tredje år. Og det synes jeg jo også, der er en eller anden grad af adaptiv i, fordi vi har jo bedt DCE om, hver gang kan I komme en rapport over alle de her arter, og så prøver vi at justere i forhold til, hvad de vurderer fagligt arten, den kan bære. Og det er vel også at være adaptiv. Så det er et nyt smart ord for noget, I allerede gør. Så det er jo ikke sådan voldsomt langt. Altså, vi har jo også været i den retning. Og man kan jo sige, hvad er så det modsatte af at være adaptiv? Det ved jeg, kender jeg så ikke ordet på. Det er i hvert fald, hvis jeg bruger de andre, det er noget med at være udynamisk. Og hvis vi tager den fredning af bramgåsen der fra 79 og så til nu, det er dog ekstrem grad af at være udynamisk. Og det duer i hvert fald ikke. Altså, det kan vi da konstatere. Jeg afviser dig før, du må godt, men kort, gør det kort. Okay? Der er søgt om det flere gange. Hver gang der er en ansøgning i 3 uger, så ender den her aftale. Med hensyn til brandgåsens indvirkning på andre arter, så har jeg været til en om gæs i Christianfeld. Der har man påvist, at når du har brandgæs og presser vegetationen af, så vækker den fuldstændig totalt ned, og samtidig så forsvinder insekterne, og samtidig så antallet af vadefugle i området til svar. Så det, man har gjort med, at man har fredet sandbånd og kugler i her ting, det kan man lidt synligt for det blotte øje. Vegetationen er kommet på 0. Der er 0 insekter, der er 0 frøer, der er masser af fremgas, og der er vadefugle. De forsvinder inklusive... Men hvad er det, vi skal gøre ved det? Hvad er det, vi skal gøre ved det? Hvad er dit løsningsforslag? Jeg er på vej med brandgæsen, for det er brandgæsen, der bliver ned. Og det bliver færdiggjort til sommer, men det bliver optaget på den pågældende møde oppe i Christiansted. Og de har lokaliteter, der svarer til Sandvang. Det er fuldstændig det, jeg har skulle se på Sandvang, som de har citeret og det er dokumenteret med det ene. Vi skal lige have... Herr Michael Grald på banen også fra Naturstyrelsen. Vi hørte jo i starten af dagen, at jeg ved ikke, om han er din chef, men Olof Engberg i hvert fald, vicedirektør fra Naturstyrelsen, siger, at der er ingen tvivl om, at adaptiv forvaltning er vejen frem. Nu har du hørt det her i dag. Kan du bekræfte hans ord? Ja, han talte der i hvert fald overraskende tydeligt, vil jeg sige. Så tydeligt har jeg ikke hørt det. Du har ret i, han er min chef. Han er en af de øverste. Jeg tror i hvert fald, at Naturstyrelsen også ser sådan på adaptiv forvaltning, at det er noget, vi frygter, kan være lidt dyrt. Og noget, vi kan få svært ved at skaffe ressourcer til, hvis man skal gøre det for alle de her arter og efter alle kunstens regler. Så der er i hvert fald en klar ressourceudfordring der. Derudover vil jeg sige, at vi i hvert fald også i Naturstyrelsen egentlig nok har den oplevelse, at vi synes, i hvert fald når vi snakker om de her egentlige konfliktarter, vi har haft på tapetet i dag, at der har vi i praksis allerede, kan man sige, før Jesper Madsen ligesom fremførte det her adaptive forvaltningskoncept, der synes vi faktisk, at vi har, kan man sige, forvaltet arterne efter de fleste af de... altså de hvad skal man sige, termer, som der ligger i konceptet. Altså vi har været dialogorienteret, vi har inviteret interesserne til interessenterne til forhandling omkring, hvordan vi skulle adressere de her problemer. Vi har prøvet at opstille nogle målsætninger, vi har udformet forvaltningsplaner, det er der for alle de her arter, statslige forvaltningsplaner. Så vi synes egentlig, at vi har gjort det sådan set ganske godt egentlig, allerede før kan man sige, at det her begreb så ligesom blev introduceret som noget nyt. Det er klart, at man kan altid forbedre sig, Og vi ser da også med stor spænding, kan man sige, på, at det nu er lige ved at blive udviklet yderligere og ved at blive forankret et eller andet sted, både i forskningsverdenen og måske så også senere hos os. Så det ser vi da frem til, men også med den bekymring, jeg startede med at sige, kan man sige. Og så vil jeg så også sige, at der er også, jeg må også give dem ret, som ligesom har bragt, hvad skal man sige, tidsperspektivet op. Når man skal lave sådan en virkelig veldokumenteret og gennemforhandlet adaptiv forvaltningsplan, så er det noget, der tager tid. Men vi sidder, som det også er blevet så klart og tydeligt illustreret flere gange i dag, vi sidder jo med nogle akutte problemer med nogle af de her arter, som vi i hvert fald i Naturstyrelsen har et stort politisk pres for, at det skal vi håndtere.
Så det er ligesom også vores daglige udfordring, at vi skal sådan set agere i momentet på de problemer, der er, samtidig med, at vi også skal arbejde langsigtet på at skabe nogle mere langsigtede løsninger. Og det er sådan også et af de dilemmaer, jeg synes, at vi kæmper lidt med i det daglige. Jeg regner med, at vi løser det, for vi er jo dygtige, men vi vil også gerne have noget hjælp. Yes. Og jeg synes hermed også, at vi kan godt konkludere, at vi har i hvert fald hørt mange tale for, at adaptiv forvaltning og de principper, der ligger i det, det kan godt være, at der ligger en værktøjskasse der, som kan være med til at skabe det, som vi hørte Jesper kalde mutual least unhappiness. Jeg synes, det var også et fantastisk udtryk, altså mindst mulig utilfredshed i en situation her, hvor der er mange interesser på spil, så er det jo ikke altid det bedste af alle verdener, man kan få, men at nogle gange så må man nøjes med lidt mindre. Så jeg vil sige tak til paneldeltagerne for en fin diskussion omkring det her, og vi slutter til tiden. Vi er endda lige lidt foran, men så er der plads til, at vi lige kan få oprundet lidt på dagen. Tak skal I have. Ja. Jeg havde ikke forestillet mig, at jeg skulle lave sådan en samlet diskussion på dagen, men jeg vil godt lige knytte nogle enkelte kommentarer. Det er sådan, at Henrik Berlesens indlæg og paneldiskussionen er blevet optaget på video. Det er vores plan, at de indlæg, der blev givet her i løbet af dagen, de bliver lagt ud på vores hjemmeside. I får besked, når det er, at det er klart. Og jeg skal også sige, at vores tanke er, at vi i løbet af året og forhåbentlig udgivelse inden årets udgang, ønsker at lave en temabog omkring emnet konfliktarter, hvor blandt andet de indlæg, som var kommet på i dag, at de også bliver præsenteret. Så skal jeg sige tak til paneldeltagerne, som har været villige til at stille op her. Tak for det. Tak til ordstyrene. Jeg ved ikke, om de er her nu, eller de er gået. Tak til Hans Blaugård, som velvilligt også tog sig af paneldiskussionen. Jeg synes, det var frugtbar. Det var dejligt. Tak til alle deltagerne i øvrigt, som har bidraget på hver jeres måde. Jeg synes, det har været en god dag. Jeg skal sige til sidst, at der står en øl eller en sodavand uden for døren for dem, der har behov for det, inden de kører hjem. Jeg håber, vi ses til næste år. Vi har i hvert fald plan om, at vi gentager succesen i januar 2017. Tak for i dag. Kom godt hjem.